Velkommen til sandhedsceremoni. Forhåbentlig vil svarene i aften hjælpe jer i jagten på den ægte kærlighed. Markus og Nicoline, I har begge været i løgndetektor. Nu skal I høre resultatet. Har I været ærlige, har I alt at vinde. Har I derimod været uærlige, vil det komme frem nu og her. Den første, der skal tage plads i stolen, er Markus. Jeg aner ikke, hvor jeg skal kigge hen. Man er fanget i sådan et meget, meget, meget intenst moment, hvor at du sidder med mange øjne på dig, men du sidder fuldstændig blottet, helt alene. Jeg føler, jeg sidder der alene. Jeg håber at få svar på, om Markus har været reel, om man har interesse for mig. Og så kunne det også være sjovt at se, om han også får nævnt Kira i den sammenhæng. Markus. Ja. Vi skal nu gennemgå dine svar. Er du klar? Ja. Jeg føler, jeg har svaret ærlig, fordi jeg føler mig meget som en ærlig person. Så jeg tror næsten ikke, jeg kan undgå det. Er du bekymret for, hvad der kan blive afsløret i løgndetektortesten? Nej. Den må lyse rødt på det første spørgsmål. Det har jeg det dårligt med. Er der noget særligt, du ved, at du selv er bekymret for? Jeg føler ikke selv, der var noget, jeg er bekymret for, men det var der så, umiddelbart. Men jeg har ikke sat ord på, hvad det skulle være. Tror du på kærlighed ved første blik? Nej. Hvor er det dårligt til at svare? Okay. Så er vi i gang. Jeg er lidt overrasket over svaret, fordi så begynder jeg at tænke sådan, at er det noget, ikke sådan har opfanget, eller er der nogen her, siden at den siger det, og ja, der er mange ting, der går igennem hovedet på en. Ja. To ud af to. Ja. Det er sådan god statistik. Ja, okay. Jeg kunne forestille mig, at Markus er en mand, som sætter lidt en facade op og gemmer sig bag den. Og at han så tror på kærlighed ved første blik, det beviser måske, at han ikke er lige så skjult bag den her facade, som jeg har forventet. Er du tiltrukket af mere end en af kvinderne i villaen? Jeg håber på, at svaret er, at han kun er interesseret i mig. Ja. Så det er et rigtigt svar. Fedt. Det første dag, jeg synes, der er mange flotte piger i villaen. Jeg synes, der er mange, som jeg har fået et godt førstehandsindtryk af. Og der er stadig nogen, jeg mangler at snakke med. Så ja, der er flere, jeg føler mig tiltrukket af. Hvem er du på nuværende tidspunkt tiltrukket af? Jeg håber, at Markus selvfølgelig nævner mit navn, fordi jeg synes også, han er lidt spændende. På nuværende tidspunkt er det Nicoline og Kira, fordi det er dem, jeg har snakket bedst med. Det føles ikke sådan smadret godt, at vi er to, men selvfølgelig. Altså, jeg er bare glad for, at han er ærlig, og det er jo fair nok, og jeg kan godt forstå ham. Kira er en super skøn pige. Jeg bliver en lille smule sådan catfighty, da jeg finder ud af, at han også er interesseret i Nicoline. At da han siger det højt, så kan jeg godt mærke, at jeg bliver sådan lidt... Det er der, jeg står lige nu. Det er lidt ærgerligt, at han ikke nævner mit navn. Det... Men jeg forstår det godt, for vi har ikke snakket sammen endnu. Er du klar til et forhold? Ja. Det er dejligt at høre, at Markus er klar til et forhold. Det gør mig glad. Det er befriende, og det er jo også den primære grund til, at man er her. Tak, Markus. Selv tak. Hvis den havde svaret nej, det er du ikke, så havde jeg måske bare sådan bagget helt over for ting, så det bare ikke her, ikke det er ikke fokus. Nicoline, vi skal nu gennemgå dine svar. Værsgo at tage plads i stolen. Jeg er nervøs for, hvad der kan komme frem i aften, om jeg har været ærlig. Jeg er nervøs for, hvordan jeg kan forklare mig. Det kunne være spændende at se, om Nicoline har noget at skjule.
ser du dig selv som en ærlig person. Ja. Okay. Tak. Jeg er meget lettet, da den bliver grøn. Det var det bedste, der kunne ske. Lad os sige, at du ses med en person. Tør du så være ærlig over for den person? Sådan, omkring, hvis du finder nogle andre interessant, eller hvis du ikke føler, det går helt optimalt? Og... Det har før i tiden været et problem, og det var faktisk også derfor, jeg var lidt bekymret for det her spørgsmål. Men ja. Det er noget, jeg har arbejdet rigtig meget på og blevet bedre til, så det synes jeg bestemt, jeg er nu. Ja. Er du tiltrukket af mere end én mand i villaen? Ja. Hvem er det, du føler dig tiltrukket af? Jamen, Markus og Kasper. Who can blame me? De er jo nogle skønne mænd. Sådan lige umiddelbart på første. Det gør mig super varm ind i, fordi jeg er også tiltrukken af hende. Ikke at I ikke er nogle skønne drenge også i andre. Jeg sidder med en rolig følelse af, at Nicoline også har interesse i Kasper. Det tænker jeg ikke yderligere over. Er du altid lojal mod en kæreste? Nej. Da hjertet lyser grønt, bliver jeg ked af det. Det er et ømt punkt for mig, og det var det, jeg havde frygtet allermest. Derudover så sidder jeg foran en forholdsvis fremme gruppe. Er det noget, du har en idé om, hvorfor den giver det svar? Ja, det har jeg jo nok. Det er nok noget med min fortid at gøre, tror jeg. Jeg er faktisk ikke helt vild med Nicolines svar omkring, at førhen, selvom det er fortid, at hun kan være illoyal, fordi det giver måske stadig sådan lidt en tvivl om hun kan finde på at være det igen. For jeg føler, at jeg er blevet lojal nu, men jeg har nok også ikke været så lojal før i tiden, som jeg gerne ville have været. Jeg synes, det er mega nederen, at Markus sidder og hører det. Det er bestemt ikke sådan, jeg er længere, føler jeg selv. Er du klar til et forhold? Ja. Hey! Jeg er enormt lettet, da hjertet lyser grønt. Det er derfor, jeg er her, og jeg er glad for, at jeg har en grund til at være her, og det er ikke bare noget, jeg har følt, men jeg reelt er klar til et forhold. Hvad er det, der gør, at nu er du klar til et forhold? Jeg har brugt det sidste halvandet år på virkelig at finde ud af, hvem jeg selv er, og hvad jeg ønsker og forventer af en partner. Også hvad jeg forventer og ønsker af mig selv. Godt svar. Tak, Nicoline. Tak. Jeg er så lettet over det overstået. Det gik bedre end forventet, synes jeg. Det var forfærdeligt, det var modbydeligt, men det overstået, og jeg er glad. Synes du også, True Love er lige så fedt, som jeg gør? Så se med her.